bliver det stort set ikke bedre. Ørestad Gymnasium, et helt nyt gymnasium med moderne faciliteter, en helt ny måde at tænke læring. VM-husene, verdensberømt arkitektur, helt anderledes måde at være og bo. Og et område, som for få år siden var kolonihaver, parcelhuse, hyggeligt, men lidt stillestående. Jeg kan se det stillestående herovre, som sådan set er meget fint. Jeg bor der selv. Men når man så kommer lidt rundt, så kommer fremtidens industri, færing, verdensberømt medicinalvirksomhed. Der kommer Fields, kæmpe shoppingcenter, serviceindustri. Og her er fremtidens unge, der går på gymnasium, som er så nytænkende. Jeg tror ikke, vi finder ord for det andre steder. Ørestaden er et fantastisk sted. Og det er et bevis på, at man godt kan, hvis man tør. Og bare fordi ting ser kedelige ud, så behøver det ikke være det. Ørestaden er et fantastisk spændende sted, og jeg tror, at det er visionen for Danmarks fremtid, vi ser her. Det vil jeg gerne arbejde for. Det synes jeg, du skal støtte mig i. Mit navn er Rune Heiberg Hansen. Jeg står på en radikal liste, og du kan stemme på mig i hele København.